Skal bare så på mig, ja. Hvad? Høj, vi er. Ja. 1,62. Er det noget, ja? Det må dig, der har skrevet den her. Snart. Okay, vi har fået sådan. Det er meget på en god dag. Okay, vi har fået et spørgsmål. Hvor høj er du? 1,62. 1,86 tror jeg. Okay. Hvad? Jeg kan slå en høje tårn, mand. Noget, ja. Og så vil du med den. Det skal tabe mod til resten af skivepressen. Okay, kom så. Fuck det, jeg skal have noget dip. Okay, vi er 1,85 og 1,62, ikke? Okay. Hvad er det sjoveste, nogen har sagt til dig, de prøvede det efter? Jeg sagde, at jeg godt kan sige, at Hvad er nogen om det sådan noget? ja, det ved jeg sgu ikke. Min er faktisk meget dårligt. Du er så grebet af flest og prøver at løbe fra dig eller et eller andet. What the fuck? Ja, jeg tror, jeg har den henne. Okay. Brunetter eller blondiner? Brunette. Eller? Det var der! Er I jomfruer? Ja. Ja. Nej, jeg er vandmand. Blondiner eller brunetter ikke. Blå eller brune øjne? Blå. Jeg er ligeglad. Lol. Gå væk med din lortespand. What the fuck? Okay. Hvad er det dummeste, vi har gjort i dag? I dag? Nutja! Nutja! Vi har kastet gulerødder ned i dippen, alle kasserne spandt ud over det hele byen. Og mikrofoner. Hvad står der, når man siger, det er en handjob? Hvad for noget? Handjob? Ja, nej, okay. Handlingsforløb. Det er bare det hande. Hvor bor du? Ja, det er så I. Lige så nok. Vi bor i Korsør. Nej, det var utroligt hardt, det sige. Har du et job? Hvis ja, hvad? Ikke noget? Nej, heller ikke noget. Det er jo internet, men altså. Justin Bieber er. Hvad synes du med Justin Bieber? Fedt. Gale! Prøv at se, det splatter ud i koppen. Nutja, der er Nutja. Prøv at tige, du drikker det der. Det er jo, det var jeg. Nej, det er godt. Nutja. Det er bare vand for helvede. Nutja. Jeg har fået spørgsmål det der spørgsmål. Har du nogensinde onaneret sammen med en ven? Jeg håber ikke, du har onaneret med en ven. Nej, jeg gør det. Nej, det har jeg ikke. Det er hunde. Nej, det har jeg ikke. Har du et idol? Det må nok være. Ja. Læser Reimer. Reimer? What fuck? Nej, det har jeg ikke rigtigt. Jo, Bill Gates. Hvad? Må jeg tænke? Skostørrelse. 41. Så har du en lille pæk. What the fuck?
Jo større sko, jo større fødder eller et eller andet, jo større pæk. Altså, hvis min sko, så er min pæk. Ja, jeg er 48. Okay. Ja, høje tårnfald på slund, mand. Er du single, eller i forhold, eller forelsket? Eller har det i... Har du cruise? Ja. Jeg har cruise, den ikke ude i havnen. Nej, men... Er det ikke crush? Crush. Er det man har på den? Ja, jo, men det er jo bare sjovt med cruise. Jeg vil nok sige, ja, jeg har cruise. Men hvad? Ja, det ved jeg ikke. Nej, jeg har nok... Min mand. Nej. Det kommer. Det kommer på video, det her. Du har en lignende. Ej, hun bruger kisten på skillen. Hvad så? Lignende. Someone. 2-0, hvad fuck? Nogle søde piger lige pt. Ved jeg. Hvem? Hvad så? Ja. Hvem? Nej, der er ikke nogen. Hold nu kæft, du har lige sagt, du har et cruise. Hvordan får man drengevenner? Prøv at det er jo godt. Du kigger live på Bremen. Så er der homo for the win. Det er da bare flashballen, så er de sgu ekstra en. I hvert fald Lars Hjortøj, ja. Er du i skole? What the fuck er du i skole? Ja, det er lige det, Ja, det er lige skole lige nu. Okay. Jeg tror, jeg er Australien eller sådan noget. Okay, hvor langt det er? 6 minutter, 7 minutter fra. Det svarer 28 minutter. 28. Ja. Hvor gammel er du? Hvad kan du bedst lide ved dig selv? I ved dig selv. Hans grubber! Hvad kan du bedst lide ved dig selv? Notja. Noget. Det ved jeg ikke, hvad. Gødt. Jeg kan bedst lide gøtten. Kan du bedst lide din egen røv? Du er fandme gay. Gøtten er pøls. Gøtten er pølse. Jeg kan bedst lide noget. Så noget der. Og noget nede i. Det ligner bare en, der har haft en hemorrhide, mand. En eller anden opkast fra en Roskilde Festival. Jeg tror ikke, man spiser bullerbrød. Nej, men man brækker alt muligt op, man ikke ved, man har spist. Jeg bare kører jord ind i munden. Ryger I? Nej. Ryger du? Jeg tror, jeg er dum. Nej, vi tager det her crocodile. Nu er det efter min hånd. Nå. Det var ikke før. Men jo. Virker jeres Facebook? Nej. Vis hvad? Så send det ud. Hvordan har vi det lige nu? Skide godt. Sjovt. Hvornår kødte du sidste en? Langt det siden. Vil du godt tænke dig noget, var? Jeg levede. Ej, jeg tror det er 2 måneder siden. Okay, hvilken følelse sidder du med lige nu? Er den god? Jeg har lige været på skide, hvad med dig? Jeg har lavet noget i den her. Hold du kæft, det er Notja. Notja. Hvem er din bedste veninde? Jeg har ikke nogen. What the fuck? Jeg tror, jeg får et spørgsmål til. Jeg er lidt meget glad for opmærksomhed. Nej. Tror jeg ikke. Hvem er det egentlig ham der, han er? Jeg tror, han er bare sådan en høj type. Han hedder Song One. Så jeg tror, jeg svarer. Jeg skal ikke fyre mig på hovedet. Ja, en fyr på hovedet. Det giver dig 2. Ja, han giver 2, mand. Som du kunne søge. Hvordan skal man drikke det? Det er så godt. Har jeg meget opmærksomhed? Fedt. Ham der her. Ja, han er anonym. Hvorfor lægen vil du spørge? Har I en vane?
Nej, jeg har Vans. What the fuck? Nej, 10 ting i Indiana. Jo, jeg har faktisk en vane, jeg sidder og tager koppet af og på. Og nemlig er rimelig tit, det godt. 10 gange. Det sagde du bare. Gerne vil hver I dør. Ja, 10. Der vil nok købe en Ferrari. Så vil jeg... Jeg vil skide bukserne på bungee jump. Og så vil jeg... kysse Lars Hjortshøj, Lise. Så vil jeg... Mange flere 2 ting. Wow! Så vil jeg gerne... Jeg vil godt have mit ansigt på en autograf på en balle. Jeg vil godt tage dig og så lukke op og skide i. Der kom så lige en lækker dame ind der. What the fuck? Prøv at se om det er baggrund. Har vi flere spørgsmål? Nej. Hvordan er det, kan man afslutte sådan en video med? Jeg siger farvel. Nu får I lov til at se videoen.